Nogle gange så bliver man nødt til at tage en beslutning, som man måske ikke sådan helt rigtig selv synes om. Den tog jeg så i går eftermiddags. Der gik jeg rodet rundt ud i haven og var ved at gøre en masse ting og kom til at kigge mig meget grundigt om og synes, at det ikke så særlig pænt ud, fordi at jeg nok den sidste tid har brugt alt for meget tid herinde i værkstedet på at gå og lave alt muligt andet sjovt. Så jeg har taget den beslutning, at nu stopper jeg. Nu gider jeg ikke mere. I hvert fald lige nu, fordi at jeg holder en god lang pause nu. Jeg har godt nok en masse ting til at stå, som ikke er blevet færdig. Blandt andet den her, den er ikke blevet færdig. Og det er så også fordi, at jeg har 2-3 muligheder til, hvordan den måske kommer til at se ud. Og så har jeg også den her hylde, som ligger hernede, som ikke er blevet færdig endnu. Og det her lille hus til min far, som meget hurtigt kan blive færdig, for der skal bare lige noget tag på. Og i dag der blev jeg så helt færdig med det der bur til vores højbede, som nu er blevet sat på plads og det hele. Så det er også fint nok. Men det tager alt for meget af min tid at gå herinde i værkstedet hele tiden, så jeg ikke får noget gjort udenfor. Og jeg har også snakket om, at jeg har en masse idéer til nogle nye ting. Og nu også her de sidste dage, mens jeg gik og rodede med det der utterpottetræ, som Anne-Katrine fik i går, der har jeg fået idéen til endnu en ting. Fordi at jeg har jo stadigvæk en af de her kupler til at stå, som jeg brugte til at lave den sidste gulvlampe med. Det blev så godt nok ikke den her, jeg brugte, men selve fatningen og det hele er det samme, som jeg brugte til den. Og der har jeg så gået og i hvert fald lige sådan løsligt de sidste par dage og rodet med en idé til at lave en meget speciel udseende vægelampe. Og det bliver sådan lidt inspireret af det der waterpottetræ, som jeg har lavet, og også inspireret af de der gulvlamper, som jeg har lavet. Men nu vil jeg holde en god lang pause, og det er i hvert fald indtil videre meget uvist, hvornår jeg går i gang med at lave noget her i værkstedet igen. Så det var det, der var at fortælle for den her gang.